Jamen, så blev det Slipshavn. Jeg er lige taget herude på en fyraftenstur. Klokken er 5:30. Så jeg tænkte, jeg tager lige et par timer, inden jeg skal hjem og have en aftensmad. Så lad os se, om Slipshavn kan byde på en fisk eller to. Det var fedt. Så, der er gang i det. Ja! Så for satan et svin! Det er jo desværre blevet mega godt vejr. Solen skinner. Det er let lavvand. Og det har været 24 grader i dag igen. Selvom vi nu her siger 31. august. Men lad os se, om vi kan få en fisk af os. Jeg har prøvet at slippe havn, fordi det er så lang tid siden, jeg har været her. Og når vinden er i nord, så er den her plads perfekt. Så lad os se, om det kan give en fisk. Det er mega crowded til den aften på Slipshavn. Jeg tror, man skal være mere heldig end loven tillader for at fange noget sådan en aften her. Der er to spinfiskere bag ved mig. Der er tre fluefiskere henne på næste hjørne. Og så står der tre knejde med fiskestænger, som ligner det er første gang, de er ude at øve sig i at kaste med fiskestang. Så sådan en stræk her på en kilometers penge. Hvor der er en 5-6 fiskere om budet. Fire, der fisker seriøst. Og så er der de knejt, som selvfølgelig skal de øve sig et eller andet sted, hvis det er første gang, de er ude at fiske, men det står jo mere, end det gavner. Og jeg tror, de skræmmer flere fisk, end de får. Men pyt nu med det. Vi ser, hvad aftenen giver. Det er stadigvæk hyggeligt. Solen skinner. Solen er på vej nedad. Og let bris. Dejlig vind. Sådan en tur her efter fyraften. Det fungerer perfekt. Jeg render stadigvæk videre med min kystvobler. Jeg har prøvet at gå i sådan et kystvobler-mode. Det får lige en uge eller to, og hvis det ikke giver nogen fisk af sig, så er jeg skiftet tilbage igen. Jeg kunne bare godt tænke mig lige at skifte væk fra alt det her gennemløbershow, for jeg har ikke fisket andet med gennemløber i nærmest et år. Fået masser af fisk, så jeg kan ikke klage over det. Men jeg synes, at kystvobler er lidt overset. Og nu er der kommet sådan en ny type her, Mobi fra Vestien, som jeg er ude at prøve af. Det kunne lige så godt være min Mo-wobler fra Abu Garcia, eller hvad pokker man har liggende derhjemme. Men nu er det lige dem her, jeg er ude at prøve af. Og så skal de næsten have chancen. Men det er svært til en aften her, hvor vejret er for godt. Der er for mange om budet. Og vi skal lige 14 dage længere hen. Vi skal lige have noget mere dårligt vejr. Så begynder det at blive rigtig sjov. Ja, så var der en lille ørt. Nåede slet ikke at filme fighten. Den var alt for hurtig. Lad os se, hvad vi har med at gøre. Fik den her på den nye bobler. Nej, den er nu lidt for lille. Se, hvor lille den er. Kan vi lige se, om vi kan få en afkroget her. Sådan der. Nye wobler. Ørder. Ja tak. Jamen fedt. Så kunne den nye Mobi wobler også give fisk. Selvom det var den lidt større 18 grams. Så fortrød jeg den der lille fin fisk slet ikke at hugge på. Det var en af de små, som der simpelthen er så mange af. De der små 30 cm, så lynhurtigt afkroget, lynhurtigt sat ud igen. Men 1-0 til wobleren. Det var perfekt. Og den blev kroget ordentligt. Og den var til at net. Jeg nåede ikke at filme det, da den huggede en meter fra stangspidsen, og den ikke var større, og tænkte, fint, net i dag, op i nettet. Så bare videre. Men jeg fisker videre. Den små farm er gået herude. Så er det godt at lade sig gøre for fisk, selvom der står 7 fiskere omkring en. Det er fedt. Der er kommet 2 nye fiskere. Der er yderligere rift om pladserne her. Jeg ved ikke, hvorfor Slipshavn lige pludselig er blevet så hulens populær.
tror måske, det er fordi, der er nogen på Facebook, der har lagt billedet op. De har fået fisk herude. Så plejer det at være utroligt populært en uge efter. Og jeg mener, der var en, der lagde fisk op. Var det lørdag eller søndag? Jeg kan ikke huske det. Rigtig pæn fisk, faktisk. Totalt farvet. Lige klar til at gå i Vindinge Å, tror jeg. Men det giver lidt fiskeri herude. Det er fint. Der går stadigvæk et par stykker bag ved mig. Og jeg kan se fem foran mig, så der er gang i det. Men det gjorde ikke, at jeg ikke lige fik en lille en. Det er jo absolut bedre end ingenting. Så der var lige en gang bundbid. Det får jeg faktisk ikke ret tit her. Men jeg fik en fin lille en. Det er rigtig fint. Og så igen på mit kystvobler-mode, jeg er i øjeblikket. Simpelthen bare for at prøve noget andet med de der gennemløbere. Der er ingen tvivl om, at på et tidspunkt, så skifter jeg over til gennemløberne igen. Fordi de kan noget, en wobbler ikke kan på rigtig mange punkter. Når det er beskidt vandet, jamen, så er de super fine at fiske med enkeltkrog. De fisker faktisk næsten bedre med enkeltkrog. Det er rigtig tæt tit, at jeg sætter op med enkeltkrog frem for trekrog, når vi snakker gennemløber. Og man kan lave nogle bedre spændstop med dem. De roterer bedre i vandet. Der er en anden gang i vandet med de gennemløbere. Omvendt wobbleren, den der vuggende gang, den har, jamen det er der altså her også mange fisk, der ikke kan stå for. Så de har helt sikkert været deres plus og minus. Jeg er slet ikke i tvivl om. Men jeg går i wobbler-mode, fordi jeg har fået de her mobi-wobblere. Og dem vil jeg da fiske med. Det er mega dumt, det kan gøre det. Så kan det få en 3-4 ture. Og bærer det frugt, jamen så bliver det jo fast inventar i tasken. Hvis det ikke bærer noget frugt af sig, jamen, så går jeg bare på, der var en fisk lige herude. Så går jeg bare på gennemløberen igen. Ej, kom så ind. Jeg er alt for meget ude. Jeg skal lige have et kast til den fisk, der var herude. Der var en lige herude. Det var noget plads, jeg fik lavet der. Så hugger den sgu ikke. Der står lige en fisk, der venter derude. Den vil jeg gerne lige have kontakt til. Nå. Fint nok. Der var i hvert fald en fin fisk, der lige vendte herude. Det var ikke en lille smolt. Jamen, årsagen til, at vi ikke fanger noget, ligger hen på stenen. Der sidder lige en sæl. Den kom lige svømmende herude. Læs op på en sten, og nu ligger den bare og holder øje med, hvornår vi fanger noget. Jamen, sikkert bedst. Marsvin har jeg aldrig noget imod. Det synes jeg nu ikke spolerer fiskeriet, men sæler, de plejer nok at kunne skræmme fiskene væk, men vi prøver. Fisk. Ah. Hvorfor? Jamen, det var jo en hyggelig aften. Det var rigtig fint her ude i Slepshavn. Masser af fiskere, men flinke folk. Hyggelige at snakke med. Jeg fik en lille havørred, som I så. Blev hurtigt genudsat igen. Og så tog jeg lige en hornfisk her til sidst. Jeg troede, det var ved at være slut med dem, men det var en lille en. Så jeg er lige ved at tro, det er allerede en for i år. Eller jeg ved ikke, om det er fra sidste år. Jeg ved ikke, hvor hurtigt de vokser, men det var i en lille hornfisk. Det var ikke lige det, der var planlagt. Men jeg fik testet de her wobbler igen. Endnu en tur med dem. De fungerer meget fint. De går fint i vandet. Så som kystvobler, der er det her simpelthen et godt alternativ. Der findes mange alternativer derude, men den nye Mobi her fra Vestin, ja, yeah, den fungerer. Den gør jobbet. Den gør lige, hvad den skal. Den fanger fisk. Om jeg er til wobbler eller gennemløber, ja, yeah, det skal komme an på dagen og kysten.
Det er helt sikkert, at gennemløber, det vil altid være mit foretrukne arsenal. Men wobleren her i en 5-6 farver, det skal da nok have en plads i min fisketask. Det synes jeg da, fordi det er de dage, hvor man, hvor wobleren gør sin gavn. Der er det rigtig fine wobler, dem her. Og dem vil jeg da smide i min fisketask. Men nu vil jeg sus hjemme af. Jeg skal jo lige hjem og have lidt at spise, inden jeg skal i seng og op på arbejde i morgen. Det bliver jo tidligt mørkt nu. Klokken er ikke andet end 8:30. Og den fineste solnedgang ind over Nyborg by. Men nu vil jeg sus hjem. Og så må I have knæk og bræk derude. Og vi ses i den næste.